Nogle dage, de er bedre end andre dage. Og en af de bedste dage, der findes, det er, når der kommer nye varer i programmet. Og i dag har vi fået den her fantastiske nye drone, der hedder Space Racer, og den skal vi se på i den her video. Inden vi skal i gang med at flyve med vores Space Racer, så synes jeg, det er vigtigt, at vi lige gennemgår, hvad det egentlig er. Space Racer er det, vi kalder en indendørs drone, og den har en lille bonus. Den har lige med det, der hedder et indbygget skydesystem. Hvis I har med to droner, så kan de skyde hinanden med infrarødt lys. Det er ligesom vores battle tanks. Noget andet, jeg er rigtig glad for med Space Racer, det er, at den flyver faktisk helt fantastisk. Den flyver, som om det er en større drone i virkeligheden. Og udover det, så siger den ikke ret meget. Altså tit også, så larmer droner lidt. Det synes vi faktisk ikke, at Space Racer gør. Den er forholdsvis støjsvag. Til sidst vil jeg lige tilføje, at Space Racer er en rigtig god begynderdrone, fordi den er faktisk ualmindelig nem at flyve med, når man er i program 1. Og til de lidt mere øvede brugere, så kan man sætte den op i program 3, og så er der altså fuld fart over feltet. Når man køber en Space Racer, så kan man vælge imellem fire forskellige fede farver. Det, der er fælles for dem, det er, at man får altid en sender med, man får altid en manual med, man får altid et batteri, og man får altid en USB-oplader til at lade sit batteri med. Det, man ikke får, det er, at man får ikke batterier til fjernbetjeningen, og man får heller ikke det store batteri, som man kan købe som tilbehør. Inden man skal ud og flyve med sin drone, så skal man have ladet sit batteri op. Her er batteriet, det er ikke fuldt opladt, og her er min lader. USB-laderen, der følger med, skal sættes i en powerbank. Jeg har eller en anden USB-strømforsyning. I dag bruger vi en powerbank. Jeg tænder lige min powerbank, så sætter jeg mit USB-batteri til her i min lader, og den skal lige ned og sidde rigtigt. Sådan der. Så lyser den røde lampe ned i. Den indikerer, at den nu lader batteriet. Når batteriet er fuldt opladt, så slukker lampen igen. Altså sådan her. Den. Klik. Så den slukket. Hvis man sætter et fuldt opladt batteri i, så vil lampen også være slukket, selvom man har lige sat batteriet til. Det er vigtigt. Og det kan vi se, det går nogle gange galt med de her små stik, at man sætter dem korrekt i. Så man skal lige kigge på tapperne, inden man bare lige mokker det i. Sådan der. Og så lader den. Så er vi klar til at få vores drone i luften. Jeg vil lige prøve at vise jer, hvordan jeg sætter batteriet i. Batteriet det er det lille her, som sagt, og det skal sidde her bag i dronen, der er der et stik. Og det samme gælder her, at man skal sørge for, at stikket det vender rigtigt, så man ikke polvender det ind i. Når man sætter det til, så begynder dronen at lyse op og tænde, og så kan man ligesom glide selve batteriet ind i den holder, der er inde i dronen herinde. Sådan der. Jeg sætter dronen på en plan overflade, om det er på et bord eller et gulv. Det er sådan set lige meget, bare den står sådan relativt plan. Så tager jeg min sender, jeg tænder den, og så tager jeg den venstre knap over og kører en gang op og en gang ned. Og nu har den altså fanget senderen og dronen, de er parret sammen nu, så nu kan vi betjene dronen ved hjælp af senderen. Og så tror jeg egentlig, at vi kan lige prøve at ligesom ikke få den i luften engang. Ganske stille og roligt, inden vi kigger på de andre knapper, der er på fjernbetjeningen. Så måden, man kan få den i luften på, det er, at man kan trykke på, hvad det der hedder, startknappen. Så hvis man tager knapperne herover til venstre, nummer 2 fra neden, det er start, og jeg trykker på den, så starter den propellerne. Og når jeg så en gang lige vipper op på, hvad skal man sige, på højderoret herovre lige, rup, så letter dronen. Og den går altså rimelig højt op, og det er fordi, jeg letter fra et bord. Normalt så vil den jo komme op i en god højde, som man letter fra gulvet af. Så jeg vil råde jer til at lette fra gulvet derude. Som I kan se, så flyver dronen relativt stille og roligt. Og den larmer ikke super meget, som jeg talte om lige før. Skal vi lige prøve at lande den igen? Det gør man på den nederste knap. Bum. Nederste knap til venstre, det er land. Lad os prøve at se på de andre knapper, der er. Og så tror jeg lige, vi tager kameraet tæt på. Godt, lad os lige kigge lynhurtigt på de resterende knapper hernede. Så man har to betjeningsknapper til at styre dronen med. Når man tager den venstre heroppe og fører den opad, så stiger dronen, og når man fører den nedad, så falder dronen, og det er i højde. Kører man den til den ene eller til den anden side, så roterer dronen om sin egen akse, altså sådan der, sådan rundt om sig selv. Den anden styreknap herovre, den er egentlig højre, venstre og frem og tilbage, relativt simpel. Så er der de her sorte knapper hernede, som kan være ligesom lidt svære at se, hvad det er, det egentlig betyder. Men med i manualen, der er der faktisk en lille oversigt over, hvad de forskellige knapper betyder, men jeg vil også lige prøve at vise jer det her. Så den øverste knap herovre til venstre, det er den knap, der hedder headless. Og hvis der er en knap, der burde have været rød med et faresignal rundt om, så er det den headless-knappen her. Vi har lavet en anden video, der forklarer, hvordan headless fungerer. Lad være med at bruge headless, medmindre du er helt 100% sikker på, at du vil bruge headless, og du forstår, hvordan det virker. Dronen kommer altså til at opføre sig noget anderledes, end den plejer at gøre. Så er der den næste knap hernede, der kan man tænde og slukke for LED. Og så var der den, der hed LED-knappen, altså den, der hedder startknappen, så kan man starte propellerne og starte dronen. Og landknappen er den nederste af de venstre hårde. De andre hårde, det er trimknapper. Og ved hjælp af dem, så kan hvis nu dronen den står og sejler lidt frem og tilbage, lidt side til side, så kan man trimme den til at stå mere lige. Det bruger man de her knapper til. De her to knapper her, det er frem og tilbage, og de her to knapper hernede, det er venstre og højre. Op foran på selve senderen er der også nogle knapper. Der er to heroppe, de er røde.
Den over til højre, det er flip-knappen, eller også kaldet loop-knappen. Trykker man på den og vælger med sin knap her, hvilken retning den skal gøre det i, så udfører dronen simpelthen en loop i den retning. Det er ret fedt. Den sidste knap over, det er speed-knappen. Det er den venstre øverste heroppe. Der er tre hastighedsprogrammer på dronen. Program 1, det den kommer i standard, det er 40%. Program 2, når man har trykket en gang på den, så laver den 2 bip. Det er 60%. Og trykker man en gang mere, så laver 3 bip, så er det altså 100%. Så er der altså fart over feltet. Så har vi fået dronen ud på gulvet, og nu skal vi lige prøve at flyve lidt mens, så I også skal se, hvordan det sker ud. Jeg trykker på min startknap og noget, tænder propellerne, letter dronen op, og den kommer op i sådan en rigtig fornuftig højde her. Lidt højere op, så I bedre kan se den, og jeg bedre kan se jer derude. Så her har jeg dronen, og den står relativt stabil i luften. Man kunne måske godt trimme den lidt, så jeg prøver lige at trimme den lidt her. Ja, nu begynder jeg at hjælpe på det, ikke? Sådan der. Ja, det er jo så stabilt, som man kan lave en drone. Godt, lad os se de forskellige funktioner. Jeg lovede, at der var en loop-knap på den øverste højre knap. Tryk på knappen, vælg hvad for en retning, så laver den loop. Loop bagud, op, sådan der. Loop til siden, sådan der. Loop til den anden side. Op, så har vi været hele jorden rundt med det. Lad os lige prøve de forskellige hastigheder. Jeg trykker på speed-knappen herovre en gang, så kommer der to bip. Nu er den på 60% power, det kan man tydeligt mærke, den bliver meget mere aggressiv. Hold op. Og vi prøver lige en gang mere. 1, 2, 3, bip. Og nu er der altså fuld knald på dronen. Den er meget mere aggressiv, den er i de andre programmer derovre. Så der skal man altså være lidt mere øvet for at flyve med den, hvis man skal gøre det på en ordentlig måde. Men vi kan bare gå tilbage i program 1, og så bliver dronen helt stille og rolig at flyve med igen. Sådan der. Prøv lige at se, hvor nemt det er. Super fed lille drone her. Skal vi lige prøve at lande den igen? Tryk på landknappen. Bop. Måden man kan se, at de lever tør for strøm på, det er, at de begynder at blinke, ligesom den her, den gør nu. Wow, så er det. Så tilter den helt, når den bliver ramt første gang. Og anden gang, så snor den lige rundt om sig selv. Ui, der var den lige ved at flyve ind i en papkasse. Så laver den et loop. To loop, faktisk. Sådan der. Nu er man så blevet ramt tre gange. Fjerde gang, man bliver ramt, så falder den til jorden stille og roligt. Skal vi lige prøve? Sådan der. Og ned med den. Det var det. Nu er jeg død.